Kemien er placeret på Stigsborg Brygge ved den gamle havnefront i Nørresundby, hvor den gamle syrefabrik huserede i gamle dage. For at bevare den gamle historie omkring syrefabrikken er Kemien opført efter fabrikkens arkitektoniske principper, med blandt andet synlige søjler i glasfacaden i underetagen og i det rå facadeudtryk med de rustne sålplader kombineret med de hvide fibercementplader. Trods det gamle look er byggeriet opført efter moderne byggeprincipper, hvor der er valgt miljø- og energirigtige materialer, der blandt andet gør, at byggeriet ligger placeret mellem BR 2020-kravene og kravet for passivhusene. Det skal fremtidssikre byggeriet, så det også i fremtiden vil fremstå som et moderne byggeri, der lever op til standarden. Kemien er udformet efter syremolekylerne. Det er derfor, der er 3 bygninger på grunden, der tilsammen skaber en god kemi. Ideen med at lave 3 bygninger er, at det giver bedre mulighed for at udnytte grunden fuldt ud. Her tænker selvfølgelig, at der er så mange boliger som muligt får mulighed for at få fjordudsigt og fuld udnyttelse af solen døgnet rundt. Udover det danner de 3 bygninger ramme for det urbane miljø, som skal være med til at skabe en god kemi mellem beboerne og de besøgende. I det urbane miljø er der blevet ført vand fra Limfjorden op på grunden for at kunne gøre området mere eksklusivt. Der er etableret legepladser, boldbaner, bord- og bænkeområder samt etableret et udendørs badeområde, som alt sammen skal være med til at skabe et hyggeligt og urbant miljø, hvor der vil opstå god kemi mellem beboerne og gæsterne i området. I stueetagen er der rig mulighed for at få et attraktivt erhverv, da etagen får en eksklusiv fjordudsigt, som kan være med til at danne et behageligt arbejdsmiljø, både for de fastansatte, men også for eventuelle kunder og klienter. Erhvervsarealerne har tilhørende parkeringsareal. Alle boligerne på første sal har egen haveterrasse på ca. 40 kvadratmeter. Det giver mulighed for et hyggeligt udemiljø, hvor man kan nyde solen både om morgenen og om aftenen, mens man kan få et frit udsyn over Limfjorden. Samtidig er alle boligerne fra anden til og med 5. sal udformet med samme type altan på ca. 17 kvadratmeter, som bliver spejlvendt for hver bolig, hvilket gør det muligt at indtænke industrialisering ind i arkitekturen, uden at gøre det kedeligt og synligt ensrettet. Derfor har man igen et unikt udsyn over Limfjorden, både fra altanen, men også inde for boligen. I de 2-værelses boliger er der en stor og lys stue med køkken på 23 kvadratmeter, et soveværelse på 11 kvadratmeter og et badeværelse på 7 kvadratmeter. Der er adgang fra stuen ud til terrassen/altanen. I de 3-værelses boliger er der stort stuekøkken alrum på 44 kvadratmeter, soveværelse på 14 kvadratmeter, værelse på 12 kvadratmeter og badeværelse på 7 kvadratmeter. I penthousene er der igen tale om et eksklusivt byggeri, da de 190 kvadratmeter store boliger med tilhørende 70 kvadratmeter haveterrasse giver et luksuriøst miljø med fuld fjordudsigt og et havemiljø, der sørger for, at beboerne føler sig ekstra privilegeret og glemmer, at man bor i en boligblok. Penthouseboligerne indeholder 7 kvadratmeter entré, 109 kvadratmeter stuekøkken alrum, 16 kvadratmeter soveværelse, 3 værelser på henholdsvis 9, 12 og 14 kvadratmeter, 3 badeværelser på henholdsvis 6 og 2 med 8 kvadratmeter, 2 kvadratmeter virtualierum med tilhørende 70 kvadratmeter haveterrasse. I de 2 store bygninger ud af de 3 byggerier, som Kemien består af, er der parkeringskælder, som sørger for, at byggeriet bliver mere luksuriøst, da beboerne kan have deres biler til at stå indendørs i tørvejr gennem væk fra offentligheden. Samtidig er der udendørs parkeringsareal, som mest henvender sig til erhvervet, men også til udefra kommende gæster. I alle bygninger er der lavet opgang med elevator. Hver rapport giver adgang til 2 boliger. Opgangen går fra parkeringskælderen op til 6. sal, hvor der er printer.